Ellers så har jeg et andet nummer på Dan Jørgensen. Det prøver vi bagefter. Ja. Det kan være, han sidder lige ved siden af. Bum, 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 bim, bim, bum, bum, bum. Oi, jo. Luftens helter. Oi, jo. Luftens helter. Lidt og gennem tygt og tønt og i den himmelblå. Tæt på. Du har ringet til Mads. Har du set Luftens helter? Nej, det har jeg set meget. Er det rigtigt? Ja, det er. Ej, fantastisk. Jeg elsker det. Så vender jeg tilbage. Alternativt, så kan du lægge en... Op i karusellen, for så starter vi på pælen. Den har jeg aldrig. Den har jeg aldrig. Bum, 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 bum. Luftens helter. Oi, jo. Luftens helter. Oi, jo. Luftens helter. Lidt og gennem tygt og tyndt i den himmelblå. Jeg kan bedst lide det, hvor den siger bom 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 bim bom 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 bom. Og så det skal nok gå, ikke? Ja, og så kommer det. Oi ja, oi ja, oi jo, oi jo. Oi ja, oi jo, oi ja, oi jo. Luftens helte. Ja, så der. Det var helt vildt at se det. Ja, men det er meget spændende, synes jeg. Er det rigtigt? Ja, jeg synes, at det kan noget helt særligt. Det er jeg jo vokset op med, jo, altså. Det er jo... Nej, jeg så det der bare. Ja, det har vel været omkring 40 år. Nå, ej, hvor sjovt. Hvad med DuckTales? DuckTales. Bum, bum, bum. Skat, ripper, rapper, rup, tager med på eventyr. Det kan jeg. Ej, er det rigtigt? Ja, jeg kan se det med flyvemaskinen, altså. Ej, ja, men det er altså også godt. Det er virkelig. Hvad siger du, Sille? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg tror, jeg kommer til at lægge en besked. Altså med hvad? Med hvad? Sissel? Altså, hvor I synger. Ja. Altså, luften selv det her, eller hvad? Hvad? Ja. Det er så... Det er lidt uheldigt, synes jeg. Altså, Sissel, hvis vi sidder og nønner nostalgisk, så skal du jo ikke... Så skal du lægge på! Kort os ud! Jeg hører slet ikke, den gik på telefonsvar. Hvornår gjorde den det? Har du overhovedet ringet op? Er du sikker på det? Ja. Prøv en anden fra pressetjenesten derinde. Ja. Jeg var fuldstændig opslugt af det her luftens helt noget. Ja, hvis det slet ikke regnede med, at du kunne lide det. Men skal jeg lægge på nu så, eller vil I sige... Men lægger vi stadig en besked? Kort os ud! Mere. Hvad fanden? Kort os ud, Sissel! Ved du hvad? Ja. Du kan ikke sidde der og dagdrømme om Trevifontænen og Jørgen Let hele dagen. Vel? Nej, jeg kom bare til at lytte med på jeres sang, og det fungerede jo godt, og... Men har du også et luften selv, eller hvad? Ja. Læg på for helvede! Er vi stadig på? Kort os ud! Ja, jeg har lagt på nu. Vil I prøve at ringe til Pelle igen? Var det først der, du lagde på? Hvad vil jeg lige ringe op til Pelle igen? Lægger vi lige en ny besked? Jeg ringer op til Pelle igen, ja. Ja, jeg finder på noget. Det er virkelig ked af. Ja, det kan jeg sgu godt forstå. Må du lige få hovedet ud af røven på Jørgen Let? Ja. Undskyld. For helvede. Kom så. Jeg finder på et eller andet. Lommeopkald. Ja, det er jo ikke noget, så har vi jo stadigvæk siddet og nødnet luften selv, ikke? Altså, jeg kan skjule dit nummer nu. Nej. Hvad er det, jeg har fundet på noget. 2 sekunder. Socialdemokraterne, det er Pelle. Goddag, Pelle. Du taler med Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm fra den gode radiovis på Radio 24/7. Jeg vil gerne have lov til at vide, hvorfor Dan Jørgensen ikke tager telefonen, når jeg forsøger at ringe til ham på det aftalte tidspunkt, som jeg aftalte med dig. Men jeg tror ikke, vi aftalte noget tidspunkt sidst, vi talte sammen. Men jo. Jeg sidder lige og spiser frokost. Ja, men så må du lige lægge gaflen fra dig, fordi vi aftalte et klokkeklart tidspunkt, Pelle. Og det var 12:30. Og det var i går, og da jeg ringer 12:30 til Dan Jørgensen, så tager han den ikke. Okay, kan jeg ikke lige ringe tilbage til dig? Nej, du kan prøve at høre her. Udsæt din behov, sådan får man succes her i livet. Ikke? Hvor er Dan Jørgensen hen lige nu? Sidder han også og propper sig ved siden af dig? Nej, det gør han ikke. Han sidder ikke nede i snapstinget. Det kan jeg se herfra. Og hvor er han så henne? For han tager ikke sin telefon. Jeg har ikke sådan direkte indblik i hans kalender. Hvem er du egentlig? Jeg er pressekonsulent. Hos Dan Jørgensen? Nej. Hos Socialdemokratiet overhovedet? Socialdemokratiet på Christiansborg. Hvornår kan jeg få lov at tale med Dan Jørgensen? Det kan jeg ikke svare på, før jeg lige kommer op på kontoret, og så kan jeg lige prøve at tage fat i ham, og så kan jeg prøve at sætte... Så han sidder altså op på kontoret?
Nej, men når jeg kommer op på kontoret, så sidder jeg ved min computer og mit mailsystem og det hele, og så kan jeg jo prøve at få fat i ham. Jeg skal bare vide, hvor jeg kan ringe hen til ham. Hvorfor kan man aldrig komme i kontakt med politikerne nu om dagen? Man skal altid igennem en, der hedder Pelle. Nej, det kan man også tit. Der er telefonnummer, står på Folketingets hjemmeside. Ja, men altså, de tager jo ikke de telefoner, vel? Det skal jeg ikke kunne sige. Men altså, jeg kan prøve at få fat i ham, når jeg kommer op og sidder på kontoret igen. Luften salte. Ja, der er blevet lagt en telefonsvarbesked på din telefon, Pelle, og det var uheldigvis efter, lige da vi skulle i gang med at sende den her, eller jeg skulle i gang med at lægge en besked, så kommer der nogle, Rinder Fredensborg, måske kender du, han har nogle børn, og de kom ind i trup og sang af Luftens Helte. Så hvis der er en telefonsvarbesked, hvor der er nogen, der synger sammen med Baloo fra Luftens Helte, så er der altså børn. Og har intet med at udsende sig her, som sådan at gøre. Men hvis du var venlig at vende tilbage hurtigst muligt på mail... Er det bare det telefonnummer, du ringer fra? Du kan sende en mail til mig. Nå, ja. Så vender brugerne sig, hvad? Send en mail til den korte radioavis, snabel af radio247.dk. Og det er altså DENKORTERRADIOAVIS, snabel af RADIO247.dk. Har du fået det med? Jamen, den husker jeg. Det er godt. Det er godt. Farvel, og god appetit. Jo, tak. Hej. Ja, den synes jeg, den redder du okay. Det var en fin hvide løgn. Jamen, hvorfor sagde du ikke noget med, at det var en historie, vi lavede på Luftens Helte? Altså, det kunne du også bare have sagt. Jamen, altså, bare Kirsten Birgit hedder og synger Luftens Helte i en historie. Men i stedet for sagde du Rinde Fredensborgs børn. Ja, ja, de kommer ind, ikke? Så man hører sådan tit sådan nogle syngende børn, ikke? Jo, men du kunne da også have sagt, at vi lavede sådan en historie, der handlede om altså tidligere tegneserier, tegnefilm, altså Disney-sjov. Altså Disney-sjovs historie. Det kunne man have lavet en eller anden vinkel på. Vil I prøve det andet nummer til Dan Jørgensen? Ja, prøv det. Mm.